Hej. Vi har noget, vi gerne lige vil snakke med jer om, som... ja, dobbelt det ikke så godt. Det er også... Nå, Altså... Shit. Okay. Det, der kommer til at ske nu, er, at vi fortæller jer noget, og I må ikke blive forskrækket. Eller ked af det, eller sur. Eller sure på os. Vi vil helst ikke have, I bliver skuffet heller. Men vi bliver sgu nødt til at indrømme det her. Vi har tænkt os at fortælle jer sandheden. Altså, vi har ikke løjet over for jer, vi har bare undgået at fortælle jer det her. Vi har bare fordrejet sandheden lidt. Det er det, der er sket. Det handler jo egentlig i store træk om at springe ud af skabet, ikke? Ja, og det er ret seriøst det her. Så jeg kan ikke sige det. Sille, please. People need to know. Ja. Nu vil vi bare gerne være ærlige og sige, at... Altså, vores nære venner ved det jo godt. Ja. Nu er det blevet jeres tur. Fordi vi føler, at I skal vide det her, ikke? Ja. Det er ret svært at fortælle. Meget hårdt. Det er rigtig hårdt. For det overstået, Sille. Så man kan nærmest sige, at det er hende, der smittede mig. Fordi jeg er en meget, meget god indflydelse på folk. Ja. Det er jeg. Jeg gør ikke noget dårligt ved. Jeg får ikke folk til noget, de ikke har lyst til. Nej. God indflydelse. Ja. Vi kan godt lide... We love One Direction. Ja. Ej, jeg får også trang til at gemme mig. Nu er vi ude af skabet. Ja, okay. Vi synes, de er nogle flotte fyre, okay? Og de er bare så søde. Og jeg er bare så... forelsket. Ja. Så. Vores hjerte er blevet lidt. Vores hjerter. Ja, vores fælles hjerte. Ligesom vores fælles mor. Ja. Så Vi er det samme menneske. nu ved I det. Sig det ikke til nogen.